Velkommen til en Tænkehatten video, og velkommen til serien kaldet Uhyggelige Historier. I dag tager vi et kig på den uhyggelige historie om familiebilledet. Inden vi starter på historien, vil jeg hurtigt nævne, at den her video nok er en smule uhyggelig. Nu når det er en uhyggelig historie, så hvis det ikke lige er noget for dig, så klik væk nu. Dertil findes der et par forskellige versioner af den her historie, som der nu ofte gør af legender og myter, så derfor har jeg valgt en version og holdt mig til den. Dertil vil jeg også hurtigt tilføje, at hvis du ikke allerede er en del af Hattebanden, så må du rigtig gerne klikke subscribe eller abonner. Og når du har set videoen, må du rigtig gerne smide et like eller et dislike, så jeg ved, hvad du synes om den. Men ikke mere snak, lad os komme i gang med den uhyggelige historie. Der var engang en enlig mor, som havde 3 døtre. Den yngste af døtrene havde en forfærdelig sygdom, som desværre ikke kunne helbredes. Lægerne havde fortalt moren de dårlige nyheder, og havde sagt, at hendes yngste datter desværre kun havde 3 måneder tilbage at leve i. Hele familien var knust over de forfærdelige nyheder. Moren græd hele tiden. Pigerne græd hele tiden. Der var bare en generelt trist stemning i hele huset. For hvad gør man, når ens søster eller datter kun har 3 måneder tilbage at leve i? Det er forfærdeligt. Bare forfærdeligt. En dag besluttede moren sig for, at de skulle have lavet et familiebillede, imens hendes yngste datter stadig var i live. På den måde ville de altid have noget, der kunne minde dem om hende, og hun ville stadig kunne være en del af familien. De fandt en professionel fotograf, og fik ham til at komme til deres hus og tage familiebilledet. Familien samlede sig, og den yngste datter stillede sig i midten af billedet med moren og hendes søstre rundt om sig. Efter billedet var taget, fik de smidt en ramme, og derefter puttede de billedet over pejsen i stuen. 3 måneder senere, og den yngste datter var desværre død. Hendes mor og hendes søstre var knuste, og de græd konstant dagene efter. Efter datteren var blevet begravet et par dage efter hendes død, sad moren alene i stuen og bare kiggede på familiebilledet over pejsen. Her opdagede hun noget, der skræmte hende fra vid og sans. Hun opdagede, at hendes yngste datters ansigt langsomt ændrede sig i familiebilledet. Nej, hvad? Det begyndte at se mærkeligt og deformt ud. Moren gik i panik og tog familiebilledet og fandt fotografen, der havde taget billedet, og brokkede sig over det. Fotografen havde ingen idé om, hvordan det kunne ske, og var selv en smule skræmt over, hvordan pigens ansigt ændrede sig. Han foreslog, at det måske kunne have noget at gøre med de døde, ånder eller måske dæmoner, og sagde, at hun burde opsøge en clairvoyant. Et par dage efter tog moren imod hans råd og opsøgte en clairvoyant for at finde ud af, hvad der var sket med billedet af hendes datter. Moren tiggede og bedte clairvoyanten om at fortælle hende, hvad der var galt med billedet af hendes datter, og clairvoyanten behøvede kun at tage et kig på billedet, hvorefter hun sagde til moren: "Jeg er ked af at fortælle dig det her. Din datter er fanget i helvede." De fleste, når de ser billedet første gang, kan ikke se, hvad der er galt med det. Men hvis du fokuserer på den store prik, lige over lillesøsterens hoved, på storesøsterens gule kjole, vil du efter et par sekunder kunne se ansigtet ændre sig på lillesøsteren. Men det kræver, man er fokuseret. Dette var historien om familiebilledet. En historie om en mor og hendes 3 døtre, hvor den yngste af dem desværre dør til en forfærdelig sygdom. Det skræmmende er, at efter hendes død ændrede familiebilledet sig. Tror du på historien om familiebilledet? Og synes du, den her historie var uhyggelig? Og blev du en smule skræmt? Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Okay, husk at like, subscribe, ses.